Nej, en skyde. Okay. Hvis der var nogen, der skulle være i tvivl. Tobias Bæk. Dejlig finte af Bæk. Og fantastisk afslutning af Tobias Bæk, der fortsætter, hvor han slap i Odense. Der scorer han sit første Superliga-mål. Nu er han på tavlen igen, og vi er Lars Friis. Og Viborg-fansene en ekstatisk start her i jagten på top 6. Ja. Et instinkt, som gør, at han kan komme til at score rigtig mange mål. Også med det spark, han har. Han har været dødhammerende uheldig og mistet selvtillid i forhold til sine afslutninger i løbet af sæsonen. Men han går altså på juleferie med den her. For 5 år siden var han tæt på at stoppe med fodbold på grund af... Fares Mumbanya kommer rundt her, og bliver holdt af Kramer, og det lugter i første omgang nok til, at det giver en advarsel fra Anders Poulsen, der ikke mener, at det er en oplagt scoringsmulighed, der bliver frataget her. Den skal blive meget, meget interessant at se igen. Det var ikke hurtigt. Jeg har måske aldrig nået den der. Så vurdere på mig, så skulle det ikke være et rødt kort. Men jeg siger bare, at vurdere på Mumbanyas fart. Anders Poulsen omstøder sin kendelse. Han kalder Lars Kramer hen. Det gule kort bliver annulleret, og i stedet går Poulsen i venstre lomme og strækker en rødt kort ud til Lars Kramer, der netop har set sådan et, været i karantæne, og nu... Han var tæt på den, får en rigtig god vinkel igen her. Mumbanya, det var det, han gjorde med OB. Han er så brølstærk, og så... Og det er godt drejet afsted af Albæk. En meters penge over. Sønderjyske har pludselig nogle fordele på sin side her. Nu har de en team i overtal, Sønderjyske, der har brug for, at de ligger og kæmper med. Han må lade sig udskifte på grund af det igen. Han er klar. Sønderjyske er klar. Hjørnesparket er det samme. Sigtekornet er sat på race med flere af de andre gode hitter. Det bliver forlænget over mod Magdal Hente! Offside. Offside på Magdal Hente. Kaptajnen troede, han havde slået igen. Mit mål her inden pausen vil gøre en kæmpe forskel for Sønderjyske. Men igen Magdal Hente ved bære sig stolpe. Umiddelbart er den vel god nok, men spørgsmålet er, om han er på linje med Klint Lehmanns, ja. Og hvor meget inden den her redning. Den skal vi selvfølgelig lige have fundet ud af. Eller det skal bare rummet. Magdal Hente har ikke scoret i den her sæson endnu. Det blev til 4 mål i foråret, hvor han gjorde det rigtig pænt, for at sige det mildt. Lige glidningsfrit i de seneste runder, for at sige det mildt, så vil jeg sådan set hellere have, at de lige bruger et par minutter på. Der er mål. Han gør det rigtigt, og der er mål. Der var ikke offside på Magdal Hente, og dermed har Sønderjyske slået igen inden pausen. De bruger deres momentum og håber om overlevelse. Ja, i den grad. Hovedstødet her. Langt ud fra riposten til Dan Hente, som var i bagerste rum igen. Der var tæt på, umiddelbart efter det røde kort. Den her bedre fra Albæk! Den tager lige det yderste, det aller yderste af sidenettet på den forkerte side. Andersen er også lidt prisgivet dernede, når ikke at reagere i tide, men... Jamen, det er sandt for dyden ikke alt, der er lige kønt at kigge på omkring Mumbanya, men han giver Sønderjyske så meget. Det må... Stor redning af Thomas, der kommer i vejen for... Manden i måltørke i øjeblikket, J.Noy Holtz, som havde muligheden for at give Viborg en pludselig føring. Nej, og igen en dødboldsituation. De er så dygtige til at sætte op. Grønning ikke opsejlet på Grut, men en dårlig afslutning. Og følge Anders Poulsen, som ikke er bedste venner med publikum her på Energi Viborg Arena. Det må han leve med. Det er godt det her. Christensen, der er plads over ved Jeppe Simonsen. Islænding kigger op, ser Simonsen helt fri for en mål og en stor redning. En kæmpe redning. Når man tænker på betydningen af Mikkel Andersen. Ja, Jeppe Simonsen. Skidt førstbrøring også, ikke? Han får den løftet. Og fart i det her angreb. Vinderslev, Simonsen. Christensen. Simonsen får den lidt tilfældigt. Mumbanya! Okay. Offside på Simonsen i opspillet til mål umiddelbart. Sønderjyske fans ned bag det mål, hvor bolden røg i nettet. Når lige at bryde ud i jubel, og så tager de sig til hovederne. Ja, selvfølgelig offside. Og så må vi bare sige,
at nu er Simon Poulsens sønderjyske efterladt i det totale mørke. Der er uendelig lang vej til overlevelse. De havde mulighederne for en sejr her, men de tog dem ikke.